Korrekt, ich auch so einer. Da kam Elb. No rain to be seen. It's pretty quiet out on track. We should consider getting out there. Everyone ready? Okay, let's go. Du skal bare til, hvis du vil forbi. Nej, det er fint. Jeg skal sgu ikke brænde dækken af her. Hvor varmt vil du starte dækken på? Omkring 90, tror jeg. Ja. Det er også der, jeg tænker. De bliver alligevel lidt varme. Ja, en smule i sektor 3, alle de der accelerationszoner. Ja. Connor lift. Det var hurtigt. Jeg ved ikke, om det er ham, eller om det er Rocco. Man er en af dem, der er syge disconnect issues. Hej Pete. Så kvalden har været i gang i 3 minutter, og de er allerede taget skilte. Jeg så godt, de havde nakket de der orange i sving 1. Nej, jeg fik en valg. Skal du have en slip? Jo. Jeg prøver lige et eller andet. Tak.
to come in at the end of this lap. 33-0, det var okay. Ja, altså, jeg tænker, det er fint at starte. Håber virkelig ikke, der er nogen, der følger mig ind i pit. Jeg kommer til at bremse tidligt. Der er ingenting at bremse efter. Nej, der ser du skrevet Pete. Du kommer med til TML. Vil du have en division, du kommer i? Division 4. Less than a lap of fuel now. The tank is empty. Heldigvis er der ikke sådan nogle let eller hurtige tider, der også er det nok. Det var også ham, der satte pole i går i TCML. Der kørte han 23-8 i England. Så ikke sådan noget vanvittigt hurtigt, men stadig ret godt. Alt. Someone's just posted a faster time. You've been dropped to the fourth row, P7. Du reserve, er du, altså er du i der Discord? Har du set Montana's little rant? Stop fucking cutting the tracks, guys. Altså i den jeg er med i, Pete, der er chat, og så er der den her absence, så der vil de faste kører skrive, hvis de ikke kunne komme med. Er du blevet tildelt en rolle, så du kan se division 4? For inde i absence, der vil de faste kører skrive, at de ikke kører med. Og så vil reserverne blive tagget og spurgt, om de kan køre. Our best lap so far is a 1:33.0. Ej, hans liv første sigt, der er sat. Jeg tror, den slipstream, den gav mig lidt for meget. For meget? Ja, du ved, sådan, jeg tænker, åh, jeg er langt op, og så mister bare to tiendele der langsiden. Nå, på den måde. Ja. Ej, det er stadig fint at have et godt udgangspunkt. Eller sådan ikke et totalt forfærdeligt udgangspunkt. Jeg kan godt lige have sådan, at man har en okay tid, så kan man satse lidt mere. Ja. Man kan have lidt andet mindset. Ja, præcis. Nej, man kan da køre. Ja, Peter, der bare hold øje med den der absence der. Nu må jeg faktisk ikke køre lige nu division 4. Det begynder at gå en CC. Den synes jeg personligt var den nemmeste at smide. Det er godt du gør det i det her spil, ikke i sidste spil. Ja, altså jeg synes det er næsten svært at du er sådan helt spændende rundt. Eller det kan man selv gå på hvor det er. Men sådan hvis man går på gas, altså det er meget nemmere at gå på gasen i det her spil. Det er som om den er lidt mere, altså den er mere stabil, men den er, altså når den så ryger det nemmere. Ja, den er svær at redde. Ja. Men ellers Pete, hvis du vil blive god til at køre en TC, så kør Kina i regnvejr. Ja. Det er en forfærdelig bane, men den har alt. Og den er så svær at gå på gassen i, så det er næsten for at prøve det. Og ellers så vil jeg anbefale, at du, når du i løbet i hvert fald,
i traction-zonen, og så sætte den ned i lean. Så er det lidt nemmere at gå på gassen. Nu kan jeg se, hvor meget jeg har vundet på den slipstream. Check en tiende del. Ah, pis. Jeg fik også en valet der, eller noget. Så du hvor meget du mister? Jeg mister en tiende del. Nå, okay. Jeg tror det ikke var mere. Ja, den var ret god. This lap then, come into the pits at the end of this lap. Hvad kørte der tid? 61. Jeg kørte 0,6 i sidste sektor, må jeg have gjort. Er det ikke ret godt? Så ikke... Ja, eller nej, altså, det er... Du kørte 0,2 den sag. Nå! Der var du missede. Ikke den her... Ikke på det her forsøg, men den gang du missede sidste sving der. Nå. Den gang. Jeg kan lige se, hvad du kørte. På dit første forsøg, der kørte du... Nej, der kørte du en 4-7. Altså 36-4-7, tror jeg. Ja. Og på dit andet forsøg, der kørte du 36-3-4. Ej, jeg kan ikke, når man flytter sig fra en, og så er det en gang på omgang. Man kører bare en voldsom hurtigere en omgang. Det er mærkeligt, når folk gør det her. Der var ingen grund til at køre hurtigt på en omgang. Altså, jeg har kørt virkelig hurtigt. Hvad er travlt? Jeg ved ikke med hvad. Hvorfor er det der CBA er blevet sådan et populært udtryk? Betyder det ikke can be asked? Det er sådan can be asked with myself. Det er sådan, det er ikke mening. Can be asked. Jeg tror, at det betyder det. Men sådan, så skriver Ivan, han skriver, can't be asked with myself. Sådan, det giver ikke nogen mening. Jeg tror bare, det er, mener han. Han får dårlig. Mm. Når Montana er nede og kører 32.0 nu. Hvordan kan de køre så hurtigt i sektor 1? Jeg forstår det ikke. Ja. Hvad er den hurtigste sektor? Han har simpelthen kørt 36.09 i sektor 3. Det forstår jeg ikke. Hvad kører det på min invalid-tid der? Det er næsten... Ja, det er helt sikkert hårdt end mig. 4.8 i sektor 3 på min invalid. Ja. Hvordan har de næsten halvanden tiendedel i sektor 1 på mig?
Det er et sving. Den der et, den er... Man kan virkelig, altså hvis man rammer en godt, så kan man bare hjerne den. Den speeder i bund. Men så skal man også komme godt ind over køben til venstre. Det er mit bremsepunkt. Det er fjernet mit bremsepunkt. Jeg tror næsten, det er en god ting, vi er færdige med bremsepunkt for hele alt. Man skal mere bremse på den sorte boks, mere bremse på skiltet. Nå, i sektor 3 eller hvad? Så bremser jeg bare efter skiltet, så. Det er nok bedre at bruge boksen, så bremse før boksen. I sektor 1, første sving. Nå. Det kan være, man skal ud. Jeg ved ikke, hvor meget jeg skal satse, fordi... Hvis jeg kører den sikkert, så kommer jeg nok ikke til slum tid. Og hvis jeg satser, så kommer jeg nok til et ballet, så... Ja. Jeg vil gerne i top 10, så jeg kan starte på softene. Eller så skal jeg bare have et slidt soft senere i løbet. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg har heldigvis, at jeg er en ballet på, så jeg... Så måske sådan 2 eller 2% eller sådan. Okay, jeg fjer- min invalidtid færdiggør jeg bare, bare for at hælde noget. Vi har ham der Connor, han er åbenbart travlt. Sidder han bare og smider rundt ud på banen, eller hvad? Altså, han cuttede lige sådan den der lige før hundhul. Og så brugte han DRS ned lang tid, og så dykkede, og så sådan dykkede på mig. Så tog bilængerne tilbage, ind i den der, på, den der, chikane der. Vi er begge til på udomgang. Er der ikke god tid? Jo, det var også det, jeg tænkte. Shit, jeg ved ikke, om jeg kommer vand der. 30 sekunder, hvad kører man i? Er det 36, man kører? Sidste sektor, er det ikke det? Og 19 sekunder, nu begynder det at blive lidt træt. Jeg starter nu. Den er lort. Han er dårlig om det. Åh, første ansigt, det var bare til at smide væk. Det var dårligt af min... banker, begge to. Og så tredje sektor startede så godt. Og så lavede jeg lige én fejl, som det koster 2/10. Men og så resten var så også rigtig god. Ja, det ved ikke. Du startede 10. På og lidt det er tæt. Op foran er det, ja. Eller sådan midterfeltet, ser det ud til. Sådan... Jeg kunne se fra 14 til... Det er dig. Lige 5 her.
Nå ja, der er mindre den tiende del. Tiende del, ja. Jeg er 1.000 del. Og er du lige efter Milan her? Jeg fik sådan Bahrain-vibes der, fordi der var to Renault i samme sving, som begge var holdt ud i siden. Sådan kørt galt. Så det sjovt. Jeg tager en halv omgang ekstra fuel med, og så kører jeg bare rundt i lin hele tiden, stort set. Bare på dæk. Den siger, det er 5,5 sekunder langsommere at køre et stop eller to stopper. Ja. Nu prøver jeg. Må du briste, eller hvad er? Ikke, man kan altid køre langt på medium og håbe på det bedste. Safety car eller andet. Ja, præcis. Du åbner også en safety car, inden du kører net stopper. Hvad tager vi? En eller syv? Jeg tog en halv omgang ekstra med. Okay. Vent, jeg starter 9, hvorfor gør det? Jeg tror måske det er dem nær, der gør noget midt i kvallen. Nå, der er nogen, der kommer til at starte bag. Er Earl bag dig? Ikke en bil, gør han. Jeg tror, han kommer klaren. Nej, det er Justas. Han kørte... hvad hedder det? Men jeg kvalede 10'er. Ja, Justas, eller hvad han hedder, ham der. Ja. Han ligger sidst lige nu. Han, der er en bug med, at hvis man joiner i kvalden, så tæller ens tid, ikke? Så bliver man bare smidt bagerst. Ja. Ja. Men det er sjovt, at det er Alps gjorde. Jeg tror, jeg ved om det. Han joinede i loading screenen. Ja, det har jeg tænkt også på det. Det er virkelig åndssvagt. Bug. Ja. Så man deltager i kvalen, når man får mig ikke noget ud af det andet end at slide dækkene. Ved om det er derfor, det giver en ekstra dæk, når man joiner i kvalen? Det kan det godt være. Har du ikke lagt mærke til, at man får et ekstra dæk? Ja. Jo, det er rigtigt. Ej, det er godt at gøre, hvis det er med vilje. Eller var der en, der fik 5 sekunder straf, eller 5 pladser straf for at blokere? Det lader jeg sgu ikke mærke til. Jeg tror ikke. Altså, Justus ligger sidst. Og han burde ikke ligge sidst, jo. Nej. Han gjorde noget med i kvalen, jeg tænker, det er derfor. Hvornår tager den over? Lige efter det her sving ved det der store skilt, Etihad-skiltet. Tager den over. Mad Crew har også lige skrevet uff, just as. Nej, det må ham, der blev smidt bagerst. Ja. Jeg varmer slet ikke min dæk op. Mad Crew? Nej, det tror jeg ikke. Han har ikke kørt med før. Good luck. Hello. Jeg vidste, at der ville være galt. Åh, det er kaos, ja. Oh, shit, man. Jeg prøver at give dig slipstreamen.
Undgik du skade der? Nej, ja, jeg ramte væggen med bagdækket, fordi jeg, mens jeg lavede hjulspil. Så jeg bare ramte en lille smule hårdt, så havde jeg spurgt rundt. Jeg tror, Melans tabte den i det ting. Hvad fjerner Danen-skiltet? Hold da op. Pas på. Shit. I ghostet lige akkurat. Det var fandme uheldigt, det skade? Ja. Ej, det er sgu uheldigt for ham. Ja. Åh, oh, lækkert. Sigtigt. Keep an eye on the delta. We need to keep it positive to avoid a penalty. Slow down. Maintain positive delta. Jeg går ind på medium. Ja, det var en medium herfra. Nej, jeg bliver nødt til at køre medium soft. Har du kun et sæt, eller hvad? Jamen, jeg starter på medium. Nå ja. Drop your speed. Our delta is too low and we're... Ej, jeg bliver holdt tilbage. Fuck. Det kommer jeg også til at blive. Nej, det er heldigvis kun én position. Hvorfor bremser han så tidligt? Like, what the fuck, man? Please, ikke give os straf for det. Det tror jeg ikke, vi fik. Jeg skal lige skifte vingen, så det går nok. Rocco går på hard, så han prøver at køre til mål. Jeg kunne ikke forestille mig, at Harvey var særlig god med. Du har virkelig bare brug for den der traktion i de lave, ja. Lave hastigheder. Hvad ligger du? 14'er. Okay. Ikke så langt bag. Så du, om der var nogen, der blev ude? Nej, men jeg tror, at dem, der ligger omkring mig, de har lige været pit. Milan for eksempel, jeg tror, han fik skadet Labit, så han har pittet. Lando bag mig, han har vist også skadet. Jeg tænker nok en soft medium burde være muligt. Ja, ja, hvad kører du? Du kører medium nu, ikke? Jeg ved godt, jo. Jo, ja, altså du kører godt. Herfra, men... Ja, men tænk, vi kører et par omgang bag safety car nu. Ja. Tænker, så bare, du kan bare trække til omgang 18 eller 19. Ja. I Nordic, der tænker jeg også, det bliver muligt. Jeg ved godt, den siger, det er 5,5 sekunder langsommere, men... Ja. Som om... Oh shit. Okay, dem der går i pit, de overhaler os bare. Først regn. Der er nogen, der går i pit nu, er der ikke? Der er der et par stykker. Giv dem, de har nogle 5 sekunder, de vil af med.
Nej, det har de ikke. Men jeg tror måske, det er sin teammates, Peter. Og så er de bare blevet ud, og så... Nej. Det ved jeg ikke. Det virker bare dumt. Jeg ved ikke, om han var ved at køre op i mig, for han kom bare fyr lige forbi mig, så er det fordi, han var inde i pit. Du er lige foran, nej, vent, hvad er du foran? Du er lige foran Rocco, er du ikke? Ja, ja. Oh, ja, lige foran. Det var faktisk lidt irriterende, det her. Nej. Jeg følte, jeg havde godt styr på det. Jeg kørte en anelse, en tiendel hurtigere end toget foran mig på softdækket der. Jeg tror, de lå og holdt hinanden lidt tilbage. Og så kom, der en safety car. Ej, hvor går det langsomt det her. Ja, jeg venter bare med at varme min dæk til... Hvornår går den intro? Den her omgang. Den her? Ja. Ja, så kan jeg bare skulle tjekke. Jeg er i hvert fald i gang med den her. Den nu, hvem er det, det Montana? Jeg mener, han er Ferrari. Det kunne godt være Ivan. Okay, det er fandme hurtigt, den kommer ind. Altså de kort. Nå, det er selvfølgelig ved 6-3 splot, jo. Åh, det kører langsomt her. Nå, den gule safety. Jeg lavede ikke kendt koblet. Oh my god. Red Bull. Hvem er det? Nå. Det er sgu meget. Men det bliver så kolden. Ja. Green flag. Den chikane er virkelig svær på linje. Især hvis du lægger ind lige foran. Man kan bare ikke se de ting, man kan dreje ind i. Jeg kommer til at have hele bilen på den anden side, den orange køb der.
sindssygt, så svært den er i trafik. Ja, sådan er svært i trafik uden, eller med linje hedder det. Ja. Men jeg kan lige finde en rytme. Det går ikke godt lige nu. Ej, det er svært. Fik du stræf? Nej, hvis du var på seng. Mr. Pop, han mangler sin frontving. Ej, ærgerligt. Nogen går i pit. Det er Mr. Pop. Gør Sansu over Mr. Pop. Ej, hvorfor tager han? Han er træls. Han er lige for sværet mod mig ind i det sving, så jeg mister en position. Og så tager han. Jeg tror Alp han fører ret stort lige nu. Er det Alp der fører? Åh nej. Nej, man tager en Ferrari foran. Okay, de er bare trykket fra. Og Daniel, han bliver bare skubbet af banen konstant. Af hvem?
ved ikke, Blue Trainer. Shit, en klump det her der, mand. Ja. Det der flyvehop kan jeg slet ikke omlægne. Jeg tør slet ikke ramme i trafik. Jeg ved bare, at jeg laver en fejl. Jeg synes, når man ligger her i trafik, så er det ikke rigtig værd at ramme, hvor mindre man sådan bliver faldt bagud. Eller man gerne vil overhælde. Nej. Det er det samme som at bruge overtake, så synes jeg. Det er en underlig ting. Træls. Fuck, hvad gør jeg? Det er så farligt ud, det der. Shit. Ej, fuck det. Han rykker bare under brems. Altså, mens han bremser. Hvem er dem, Luke? NSX-fyren. Ej, men for fuck's sake. Giver ingen plads. Der kørte han lige Luke af. Lidt træls, som den er. Fik jeg lige 9 sekunder på sådan en sektor. Seriøst? Det tror jeg. Ja, for jeg tog den tværs over der, fordi han... Det var ikke så meget, han gør, føler jeg ikke. Og så presset klemte han mig sådan ind over køben, så fik jeg lige en warning. Åh, der var en nødt smiden. Jeg husker ikke, jeg fik 3, men det må jeg gøre. Åh, han har det særligt nu. Ja. Kom så. Nu kan han have en del overtake med, end jeg har.
han er halvt sikker på dem foran, så de har... Så de lægger kæmpe ret hårdt. Jeg vil overveje pit nu bare for at kunne komme ud og ligge fri luft. Medium eller? Ja. Det kunne godt være lidt vent en omgang måske. En eller to omgang. Ja. Jeg tror vi taber rigtig meget. I hvert fald den der kæmper. Ja. Hvad laver han? Fuck. Hvad lavede han? Drød bare ind i mig. Ej, nu ramte jeg Ivan. Det er så sygt ud det der. Fuck. Fuck mig. Fik han skade for det? Hvem? Ivan? Eller dig? Jeg gør. Okay. Det ligner bare kørt over Edo med vilje, sådan, altså det er sådan der agtigt. Giv lige pladsen til Ivan, fordi det er ikke lige mig. Jeg har kørt det. Jeg gjorde det samme med vilje. Jeg konner. Ja, man kommer ikke på tværs af banen på den der måde. Tilfældigt. Skal jeg finde ud af, hvad jeg gør? Det er hard. Hej, du kan godt nå, at det er rigtigt, du har ikke noget medium. Skal jeg gøre? Jeg kan også kan soft bare for at håbe, at safety car. Jeg tror soft er hurtigere end hard. Altså. Næ. Ja, nu bliver det hard. Jeg nåede ikke andet det. Expect the grip levels to start falling away soon. Game der nu med noget medium. Håber på at jeg kunne lave noget undercut end art. Okay, Luke på soft, de holder ikke som mål. Jeg tror ikke bare han tager sådan en fast slap, så vi tager eller sådan noget. Du er flag foran mig, der er nogen, der har kørt af. Albanen.
ud for mig. Ja, det er godt nok. Mig? Ja, det kan. Ja, du tør nok. Super. Den safety har ødelaget lidt for mig, kan man ikke. Nå, det gad Milan sgu ikke. Hans bil kom ud på banen igen. To the car behind is 7.3 seconds. Et godt tip, det er bare at holde det for hard. De er virkelig ikke gode. Nej. Yellow flag. Godt nok er du heldig løb, Rocco har haft. Han er igen. Ja. Det er tredje gang, han er rundt. Først mig, og så lige efter safety car, smider han den selv. Og der ved jeg så ikke lige, hvad der er sket. Altså, der er nogle hurtige gutter med, men synes, de mangler, der er nogle af dem, der mangler lidt racecraft, eller hvad det hedder. Ja. Ja. Så det gør ikke noget, hvis de gør det på banen eller et eller andet, sådan at jeg kan få en safety. Om man lige går og smider sådan en frisk softdæk på, sådan noget. Det kunne være dejligt. Sådan en bedre softdæk. Det her setup, det er så dårligt på langsiden. Det er 3-9. Ja, 3-9, ja. Ja, altså alt der bliver hentet, det er tredje sektor. Men der henter jeg så også en vanvittig meget. Ja, det gør et skovvej. Hvad hedder det? 2-8 så? Ja. Eller bare kør den 2, eller 3-8. Det tror jeg, det er lige før man godt kan det. Den er vel ikke... Den er ikke overstyrende de hurtige ting. Nu alligevel fra, altså hvor du har downforce. Nej.
Men høje downforce setups, det er jo også noget, der kun er godt i kval. Jeg tænker, det bliver sådan noget tog her. Ej, nu får jeg nogle hurtige softgutter bag mig. Ja, de kommer til at brage forbi mig. Daniel og DSO. Nej, de er også på så. Det kunne man selvfølgelig også ikke gøre. Men fik du ikke godt undercut på dem? Altså, dem her har jeg ikke været nærheden af helt løbet, så jeg har undercut dem rigtig hårdt. Smut du bare forbi dagen. Endnu rundt, så holder dig op. Så tror bare, jeg går på et soft deck på et tidspunkt. Nå ja. Måske en Uber. Der er ingen grund til at lægge og købe hard, det får du ikke noget af. Det var sen Connor, han gik i byet. Den når han sgu da ikke hente det der. Kan være han er smadret ind i en eller anden igen. Både som skade eller noget. Ej, det var dumt, jeg fik de der. En ting er sikkert, jeg skal ikke ud og kæmpe ham igen. Så jeg går bare ind. Nej. Okay, han er langt. Han er 10 efter mig. Ja. Man har ikke noget straf, så det er lidt noget lort. Jeg har lige fået 3 sekunder. Fastest lap. Fastest lap. Jeg kan ikke forstå mig.
Han kommer sgu hurtigt ham der Connor der. Han har hentet 5 sekunder på to omgange. Shit. Pis. Hvad ser du, hvad han satte tid? Nej. Det var lige ved at spænde. Men jeg kan lige spørge Drive Behind os, om der kommer noget der. 34.3 er den hurtigste. Nej, det slår jeg ikke. Åh, er lige 34.3 på den. Ja, 34.3. Det er alligevel godt. Enig. Of fuel remaining. With tire wear for now. Keep taking care of them. Jeg synes, det er løb. Det har været i evigheder. Ja. Yeah. Det er 3 om ikke tilbage. Jeg tror jeg ender P7. Ja, det må jeg gøre. Ja.
Altså fint. There's three laps of fuel remaining. Catching the car ahead, but be aware that these tires need to last till the end of the race. Begynder folk at tage skilte. Ej. Synes det værste. Jeg kan godt se, at der mangler en del. Sikkert nogen, der gør det for sjov, fordi de... de er så langt bagefter. Ja. This is your final lap of the race. There's only one lap of fuel remaining. Nå ja, super. Det er da okay. Stak. Lad os fint komme back efter det der, der skete. Jeg tror Ivan han retirede før. Ja. Tror jeg også. Det gjorde han. DNF min. Ja, han nåede ikke over stregen. Men det er P11, det får jeg ikke noget af. Jo, det er top 14 på point. Nå. Ja, okay, så får jeg. Trækman. Ej, hans bil den krydser stregen. Men det er efter han DNF'er. Han er lige over stregen. Nå. Come on, Justice Lee, even you fucking sandwich.
jeg tror, det bliver sidste løb, jeg kørte den liga. Ja. Det er ikke sjovt. Man kan slet ikke finde noget træning eller noget som helst til. Lukker lige streamen.